Hey, hvad så? Statech her, og velkommen til PC Byg. I denne video der viser jeg dig en PC, som du kunne bygge for ca. 4500 kroner, som er ganske udmærket til, hvis du for eksempel skal spille e-sports titler, Euro Truck Simulator 2, tjek over på TikTok hvis det er, eller måske endda Counter-Strike, League of Legends, Dota 2, Valorant og mange andre spil i op til fuld HD opløsning med ca. 60 fps og derop efter. Med det sagt, så lad os komme ind til det. Til processoren, der skal vi bruge en AMD Ryzen 5 4500. Det er en 6-kernet CPU, som kan gå op til 4,1 GHz. Det er basically en Ryzen 5 4600G, minus det integrerede grafik og en lille smule lavere pris. Nu er det jo faktisk sådan, at det er en lidt ældre arkitektur efterhånden. Den er baseret på kun Zen 2, men der er faktisk rigtig mange, som kører med Ryzen 3000 og 4000 CPU'er, og baseret på hvad jeg hører på nettet, så er de faktisk stadig rigtig fint tilfreds med det. Og til en pris på 569 kroner, så er det en rigtig fin CPU at starte ud med. Til bundkortet, der skal vi bruge en MSI A420MA Pro, så det er et meget basic bundkort, men den har præcis det, du skal bruge til at komme ordentligt i gang. For det første, så har den en M.2 slot, det vil sige, at du kan putte en M.2 SSD i, og ikke behøver at sidde med SATA-kabler og alt det. Men skulle det ske, at du har en lidt ældre SSD eller en harddisk, så er der minimum 4 SATA 6 porte. Den har AM4 sokkel og A520 chipset, så selvom du ikke kan overclock processoren, det vil jeg nok helst ikke gøre på stokkøleren anyway, så har den i hvert fald mulighed for, at du kan lave op til 3200 MHz DDR4 RAM, og det har vi tænkt os at udnytte i dag. Udover det, så har den PCI Express 3.0 slot, det er ganske udmærket til langt de fleste grafikkort, der er derude, i hvert fald inden for den prisklasse, vi prøver at ramme. Og så er der også en PCI Express 1X slot, så lad os sige, at du skal have et Wi-Fi kort eller et ekstra expansion card, så kan du også gøre det. Når det så kommer til tilslutningsmuligheder om bagved, så er der 4 styks USB 3.2 Gen 1 type A stik og USB 2.0. Det er ganske udmærket til at starte med. Lad os sige, at du har måske et trådløst headset, du har et tastatur og en mus, og så har du lige en port eller to ekstra til, hvad du end nu skal bruge det til. Så har den Gigabit Ethernet, og så har den også OS2 porte, hvis man lige føler for det, og så er der også noget audio ud af det. I skal bare ignorere HDMI og DVI-stik, fordi det kan I ikke bruge til, fordi der er ikke noget integreret grafik, så husk, at skærmstikket, det skal i grafikkortet, alright? Så igen, meget basalt bundkort, men for 478 kroner, vi kan egentlig ikke rigtig klage over det. Og skulle det nu være for eksempel bundkortet, processoren eller andet, måske ikke er helt nok til, at du gerne vil have, at den skal matches lidt mere op med dine ønsker, så tjek link i beskrivelsen på ekstra listen, der er opgraderinger for under 500 kroner ekstra. Til rammen der skal vi bruge 16 GB G.Skill EGS DDR4 3200. Det er igen ret basic RAM, men de er super populære. Nummer 1. De er til en rigtig god pris. 220 kroner for 16 GB. Jeg kan godt huske 6 år siden, der kostede det 1000 kroner eller sådan noget. Og så er det med 3200 MHz med CL16 18 18 38 timings, som er ganske udmærket til denne platform. Og ja, den har ikke nogen sindssyge heatsinks, RGB og alt det der, men i sidste ende, så er det altså helt okay. Men skulle det nu ske, du gerne vil have, lad os sige, 32 GB RAM, eller du gerne vil have noget med RGB, eller nogle syge heatsinks på, igen, tjek ekstra listen under beskrivelsen. Der er nogle rigtig svedige RAM-kits deri, som faktisk ikke koster ret meget mere end den her. Men i det her tilfælde, der tager vi den her til 219 kroner. Til grafikkortet, der skal vi bruge et 8 GB ASRock Radeon RX 6600 Challenger D. Og det er igen nok en af de billigste grafikkort, du kan få til prisen, men den er bestemt pengene værd. Hear me out. Ja, du tænker nok måske et RTX 3050 eller et Intel grafikkort, og de er også ganske udmærket på hver sin måde. Men den her RX 6600, den er præcis til dig, som skal have, du ved, rå ydelse. Du skal ikke sidde og rode med PCI Express lanes. Du skal ikke rode med resizable bar, kigger på for eksempel Intel GPU'er. Og så har den nok ydelse til, at du godt kan trække e-sports titler og lidt mere til faktisk. Så takket være, at den har 8 GB VRAM, så er det nok til at spille de fleste casual spil derude. Selvfølgelig hvis du prøver at spille Black Myth Wukong, så tror jeg, du får et problem eller to. Men det er altså ikke lige det, hvad den her computer er sat i verden for. Når det kommer til for eksempel tilslutningsmuligheder, så har vi 3 displayporte og 1 HDMI, og de er nok til at trække op til 4K 120 Hz. Og så er der også en lille ekstra ting, når det kommer til strømforsyning af det. Den kræver kun en 8-pin stik, så vi skal ikke bruge 12 volt high power eller 2-3 stik fra en strømforsyning. Det er rimelig lige til. Og jeg ved godt, nogle tænker, AMD, og det kan jeg også godt forstå. Men i hvert fald, hvad jeg har hørt fra folk de sidste par år, så har driverne faktisk været rigtig, rigtig fine. Når det kommer til ydelse, hvad du sådan cirka kan sammenligne det med, især hvis du er mere vant til Nvidia,
det er, at du kan tage et RTX 3060, måske skære, jeg ved ikke, 10-15% under det, minus måske også noget raytracing, fordi ja, den kan godt lave raytracing i teorien, men det er ikke det, du skal købe den for. Men den vil yde en lille smule under et 4060, 3060, men til gengæld koste over 500 kroner mindre, hvilket taget i betragtning af budgettet, det er altså en stor besparelse. Så for 1841 kroner, så tager vi RX 6600. Til lagerdisken, der bruger vi en 1 TB Kingston NV3 SSD. Så det er en PCI Express 4.0 SSD, men det gør sådan set ikke rigtig noget, fordi at selvom vores båndkort er PCI Express 3.0, det er ganske udmærket. Altså, jeg kører selv en 3.0 SSD i min computer. Det er så mere fordi bundkortet ikke kan understøtte hurtigt end det, og jeg synes det går rigtig fint hurtigt. Selvfølgelig hvis du går på alle de der benchmarking websites, så vil de fortælle det ene eller andet. Men altså i det virkelige scenarie, for eksempel opstart af Windows, opstart af spil, der er ikke så stor forskel på mellem PCI Express 3.0 og 4.0, udover måske nogle små niche ting der. Men altså 1 TB, det burde være nok til de fleste af jer med for eksempel Windows 10 eller 11, og en håndfuld spil, det burde også være ganske udmærket. Selvfølgelig 1 TB, det er måske ikke nok for alle, fordi at når man tænker på, at Red Dead Redemption 2 og GTA 5 og Fortnite alene, det har været næsten 350 GB, hvis ikke mere end det. Så hvis det ikke er helt nok for jer, så vil jeg smide en 2 TB version. Jeg vil linke den ned i beskrivelsen, hvis det nu skulle være. Den er faktisk 100% worth it, fordi så er du fri for at slide chipsene mere end højst nødvendigt på SSD'en, ved at sådan at skifte rundt på data, men også samtidig med det, at hvis det er, at du kommer til at vokse ud af de 1 TB, så skal du ikke begynde at migrere og geninstallere Windows. I ved godt, hvad jeg mener her. Lad os bare komme videre. Til strømforsyningen, der skal vi bruge en Corsair CX 650. Det er en 650 watts 80 plus bronzecertificeret strømforsyning, som godt nok ikke er modulær, men har en udmærket holdbarhed. Så det er ikke det, jeg vil kalde for den allermest holdbare. Det er ikke sådan en Volvo 240 af en strømforsyning. Men nu har jeg personligt haft de lidt ældre modeller, CX-modellerne, og jeg har sådan set ikke rigtig hørt nogen klager om det. Så den har 650 watts kapacitet, som er mere end nok til hele systemet. Jeg vil estimere, at computeren måske bruger et skud til måske 250-300 watt ved spil og sådan noget. Så der er mere end rigelig kapacitet til det. Og så også samtidig lave nogle små opgraderinger, f.eks. hvis du har en hurtigere processor eller en lidt hurtigere grafikkort. Det kan den sagtens godt tage. Så den er ikke modulær, men det betyder også, at så kommer du heller ikke til at smide kablerne ud, fordi tro mig, det vil du helst ikke gøre, fordi de der modulære stik der, jeg vil helst ikke anbefale, at du begynder at købe dem på Facebook eller sådan noget, fordi selvom at de kan hedde og ligne det samme, så er de overhovedet ikke det samme. Og kommer du til at sætte det forkerte kabel i, sådan der, siger det bare. Jeg snakker personlig erfaring, alright? Så Corsair er en ganske fin supplier af strømforsyninger, og det er også derfor, jeg valgte den for kun 499. Nu er det sådan, at der er mange forskellige meninger og smag, når det kommer til kabinetter, men jeg har personligt valgt Montech X3 Mesh, og det er fordi den har insane value, når man tænker på, hvad du får med. Så man kan godt se på kvaliteten, det er måske ikke det mest high-end kabinet, for eksempel af støvfilter til strømforsyning, altså det er bare en plade mesh, kan man sige. Og det er der ikke noget galt ved, fordi du kan jo alligevel heller ikke se den, men den har rigeligt af plads til, at vi kan have alle komponenterne til computeren, og faktisk også lidt mere til i form af expansion. For eksempel om bagved, der kan du have været 2,5 tom SSD eller 3,5 tom harddiske, skulle du nu udnytte SATA-portene på bundkortet. Og så er den også en lille smule kortere, så selvom det kan gøre dig lidt mere restriktiv, hvis det er, du skal opgradere grafikkortet, så er der altså mere end nok plads til hele bygget. Men så er der en ting her, jeg synes, der er awesome ved den, og det er, at der er hele 6 RGB-blæser inkluderet. Og den er mesh i fronten, hvilket bestemt ikke er noget, man skal tage for givet i disse dage, fordi alting skal have tempered glass, solid panels, og hey, hvis det er det, du gerne vil, så gør du bare det. Men jeg fokuserer altså på, at folk de kan få noget luft ind til computeren, sådan så de kan holde længere tid, generere mindre støj og ikke overopheder. Og ja, jeg skal gerne erkende, at de der RGB-blæser, de er måske ikke den højeste kvalitet, men igen, det er et kabinet til 400 kroner, hvor halvdelen af det alene ville have været, hvis du skulle købe blæserne separat. Så jeg synes personligt, det er en fantastisk value. Du kan jo altid skifte ud med noget andet, hvis du har lyst til det. Når det kommer til vandkøling support, der står ikke noget officielt på det, men jeg vil gætte på, at du kan smide måske en 240, i hvert fald en 120 op i toppen,
og en 240, måske en 360 i fronten, så hvis du gerne vil vandkøle, så er det selvfølgelig velkommen til at gøre det. Udover det, så har den en CPU-køler support for luftkøler på 160 mm, hvilket vil sige, stort set alle luftkøler kan passe deri. Så hvis jeg lægger alle delene sammen og skulle købe det per 12. i 2. 2025, så får vi en totalpris, der hedder 4.429 kroner. De sidste 71 kroner kan du nok bruge på, jeg ved ikke, en pizza eller sådan noget for at fejre, at du har bygget din egen første computer. Men selvfølgelig, det er en selvbygget computer, og alle sammen har hver sin smag, så hvis den her måske ikke er helt noget for dig, og du gerne vil, lad os sige, smide en bedre processor, bedre bundkort, mere RAM, større SSD, et større grafikkort, whatever det nu skal være, tjek ekstra listen ned i beskrivelsen, der er ekstra opgraderinger for maksimalt 500 kroner ekstra. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du har kigget med, like videoen, hvis du synes det var awesome, dislike, synes det er det værste shit ever, subscribe i dag, hvis du absolut elsker det, og ellers så ses vi til næste gang.